Well, well, well. Ladies and gentlemen, velkommen til. Jeg har en butik, okay? Og dig? Du fatter det ikke. Du kender det ikke. Du har ikke prøvet det. Du er ikke butiksejer ligesom mig, og jeg har ansat min allerførste, min allerførste medarbejder, okay? Og du ved måske noget om butikslivet. Du ved måske noget om at arbejde til slaveløn ved et kassebånd. Du ved noget om at sætte varer på plads, men du ved ikke en skid om chop, okay? Det er det færreste, der gør. De ved ikke en skid om chop. Han er der bare. Fedt. Så vi har altså fået en, der står ved kassen nu. Så jeg tænker faktisk, okay, det her det bliver altså min første åbning, hvor jeg ikke længere skal stå ved kassen. Jeg kan simpelthen bare hygge lidt rundt her. Bare være sådan lidt, jeg kan bare placere nogle æg, hister her, gå og hygge lidt. Kaste den her kasse i hovedet af ham, for han fortjener det. Til den løn, han går til, jamen, så er det sådan, det er. Så skal man bare tage imod i ansigtet. Det ved han godt. Det er ikke noget, han brokker sig over. Han ved godt, det står i beskrivelsen. Hey, skal du have noget kasse i hovedet? Og det er ikke engang tomme kasser. Han kan også få det, de fyldte kasser i hovedet. Det synes han er okay. Det indgår i hans kontrakt. Han skriver under på, jeg får 90 kroner i timen, og jeg får bare nogle kasser i ansigtet. Så sådan er det, sådan er det. Bum. Fedt, og vi har fået vores første kunde. Lad os se, hvordan han klarer den. Fordi jeg plejer jo at have ansvaret for de her kunder, kundeinteraktionen. Vi er blevet level 10. Vi har haft over 200 transaktioner ved det her smukke kassebånd. Så nu har vi altså fået friheden til ikke at stå ved kassen. Så nu kan jeg bare stå her og monitorere. Åh, hvad mangler vi? Er der noget, I har brug for? Jeg kan stå small talk, det er stå og tage en her på røven. Nej, ikke det sidste her. Altså ikke. Okay, vi skal ikke lige have en skandal her. Men I ved, hvad det er. Prøv at se der. Bum. Lad os se noget. $23. Jeg har lige tjent $23 og 5 store points, ladies and gentlemen. Prøv at se her. På kortet. $39, 5 store points. Han kunne så ikke finde noget mail. Men prøv at se, det der Johnny, han kommer ind. Nå, kunne du ikke finde noget mail? Det var træls. Så kommer Johnny til Jesus lige pludselig ind her. Boom. Køber noget mail instant. Klapper lige ind. Nej, det gør jeg ikke. Men jeg finder lige noget mail. Hvordan kunne du ikke finde noget mail? Hvad fanden snakker? Der er mail lige her. Er han dum, eller hvad? Så det må være en anden slags mail, han ikke kan finde, eller hvad fanden sker der? Der er sgu da mail lige der. What the weird? Nå. Ja, vi har faktisk mere mail her også. Vi har faktisk ikke andet end mail. Og så kunne han ikke finde det. Hvad fanden snakker? Det er Farine Floor. Nå, prøv at vente. Farine? Hvad fanden er det for noget? Nå, det er det her. Okay. Men det skal vi da også bare lige bede om så. Bum. Couldn't find. Jamen, hvad sker der, for det er så populært lige pludselig, det her Farine lort? Jamen, så må vi jo lige købe det. Det er jo heller ikke til at vide, at de lige pludselig, hvad det her lort er, mand. Bum. Vi skynder os at sætte en pris. Der er også mange, der har sagt, at markedsprisen er 6,5. Der er mange, der har sagt til mig, at noget jeg tryk. Det gjorde jeg kraftedeme ikke. Hun tog det alt for billigt, tror jeg. Der er mange, der har sagt til mig, at jeg skal skrue prisen op. At jeg godt kan gå en del over markedsprisen. Så for eksempel markedsprisen er 9,80. Jeg tager 10,10. Skal vi prøve bare at presse citronen og sige 11? Altså, det kan jo godt være, man kan. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kan tillade mig at gå over markedspris på de her ting her. Vi kan godt prøve at rette lidt til. Markedsprisen er okay, her tager vi så godt nok rimelig hårdt ved. Der tror jeg faktisk, vi skal sænke den lidt. Jeg tror måske, det er fordi, den er faldet i værdi eller et eller andet. For det er jo ikke, fordi vi har en masse kunder, der siger, det var for dyrt, og det der, det gider jeg bare ikke. Det synes jeg jo ikke, vi har. Tværtimod, jeg synes jo faktisk, at folk er bare mega tilfreds. Så vi kan godt prøve at sætte tingene lidt op. Markedsprisen er langt højere, end det jeg sætter dem for. Det er jo bare, fordi de er steget. Så vi kan godt prøve at sætte tingene lidt op, og så skal vi bare lige holde øje med, at vi skal sørge for at rette tingene til, når tingene stiger. For det kan de jo godt gøre en gang imellem. Så stiger de helt vanvittigt. Og så skal vi være der med det samme til sådan at sige, okay, det skal vi bare kapitalisere på. Nå, men lad os se, hvad folk de siger. Vi mangler faktisk snart kaffe her, og vi mangler allerede. Hvad sker der for det der farin der? Jesus, det er populært, mand. Hvad sker der for det? Det er psykopatisk populært. Lad os få nogle reaktioner her. Hvad siger de? Han gør det altså godt, ham der. Kæft, han scanner den bare af. Han scanner den bare af, ham der. Har du nogle kommentarer? That's what I thought. Han er bare tilfreds, mand. Har jeg kommet til at stille farin over det hele nu? Det har jeg lidt. Jeg er lidt kommet til at stille noget farin over det hele her. Det kan jeg godt se. Ingen kommentarer fra hende der heller. Men jeg kan se, at vi skal have noget kaffe. Vi skal have noget peanut butter.
Jeg kan så ikke nå at bestille i dag, men vi kan få det til dagen efter. Så vi tager lige to kaffe, og vi spiller noget peanut butter, boom. Add to cart, add to cart, og så kan vi lige bestille det. Nej, jeg kan sgu nå at bestille det. Hvad fanden er det inden klokken 5 så? Couldn't find salt. Ja, det er så meget bad. Det skal jeg så lige have fikset. Salt, siger du? Salt, okay. Spørgsmålet er, har vi plads til salt? Der kan jeg faktisk godt blive lidt tvivl. Har jeg plads til salt? Jamen, så skal vi tage... Fordi vi har jo faktisk ikke rigtig så meget plads tilbage her. Det er lidt noget skraldelade. Vi har faktisk ikke rigtig så meget plads tilbage her. Bum, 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 bum. Lad os lige komme med det her. Bum, ja tak. Vi har ikke super meget plads tilbage på vores hylder. Okay, bum. Så salt, siger I? Ja. Så skulle man fjerne en af de her... Jeg kunne selvfølgelig fjerne en af de her farin ting her. Har jeg ikke en kasse, jeg kan... Fordi vi kan fjerne... Der er tre spots til det der. Det er lige overkill nok. Jeg har $600, ladies and gentlemen. $600. Jeg tjener styrtende på det her. Altså, pengene, de triller bare ind. Jeg skal lige se, der er en, der har ringet til mig her. Hvem helvede er det? Er der noget vigtigt? Altså, du skal ikke ringe til mig, hvis ikke det er vigtigt. Jamen, jeg har ikke dit nummer. Hey, spørgsmålstegn. Hvem er du? Alright. Jamen, hvad skal vi bruge de her penge på? Nu har vi næsten 700 kroner. Så vi kan sige furnitures. Vi kan købe køleskab mere. Vi kan købe en hylde mere. En fryser. Vi har ikke nogen frysevarer. Spørgsmålet er, skulle vi købe en licens mere? Jeg har faktisk regninger her. Oh, shit. Okay, jeg har mange regninger. Hvad skal der for det her? Jeg har leje. Åh, gud. Mere leje. Jeg har noget regningsværk her. Hold nu kæft, mand. Det har jeg slet ikke set. Det har jeg ikke glemt. Okay, nu er vi lige nede på 5.500. Det har jeg ikke lige set. Nå, men vi kan købe en sektion til butikken mere. Prøv at se. Det er fede ved de her checkouts. Selvom han laver checkoutsene ved kassen, så tror jeg stadigvæk, de tæller for mig. Eller gør de 308? Lad os lige prøve at se. 308. Bum. Nu burde den jo så have 309. Nej, det gør den fandme ikke. Ej, kom nu. Han kunne ikke finde olie, okay. Nej, den tæller ikke. Det skal være mig, der laver checkoutsene. Jeg skal stå ved kassen. Damn. Okay, det surter lidt. Nå. Men jeg kan købe licens til flere produkter. Så kan vi få appelsinjuice, sodavand, altså cola her. Biologisk juice, mælk og noget mere sodavand. Sodavand kunne jeg faktisk godt frosse mig en lidt lækker avance på. Det koster godt nok 550. Men det betyder jo også, at vi har flere produkter, som folk så begynder at efterspørge vel. Er det ikke korrekt? Jo flere produkter vi har, altså hvis man har licensen til det, så er jeg også ret sikker på, at så begynder folk at bede om det. Så vi kan ikke huske, hvad det der det er. Vi har i hvert fald et eller andet, jeg skal have fyldt op her. Det er den der lysolie. Det er den her. Bum. Det skal jeg ligesom ikke i. Har vi andet? Vi begynder sådan. Der er noget chokepæk her. Vi skal have klassikeren. Chokepæk. Okay. Kæmpe celler. Den skal vi lige have styr på. Chokepækken. Okay. Og så har vi lidt spaghetti, vi egentlig også godt må købe. Hvor er det henne? Spaghetti. Bum. Jeg synes, vi har pissegodt styr på det her. 715. Hold nu ferie. Godt arbejde. Det ser godt ud. Altså hende der. Du ser også godt ud. Og så er choke noget dealer her. Vi skal også lige have choke dealer. Morgenmadsprodukt her. Ja tak. Bum. Cool. Det kan vi så bestille i morgen. Jamen finish the day. Altså jeg har ikke lavet en skid i dag. Ej, det passer ikke. Jeg har faktisk lavet en del. Hov. Products found expensive 2. Der er altså to tilfælde her, hvor vi ikke har solgt produkter, fordi de har været for dyre. Så der blev vi ramt lidt. Der har vi sat det for dyrt. Nå, prøv lige at run, slice, bread og krafttung. Et eller andet er gået op her. Markedsprisen er steget på det her brød. Og hvad fanden er det andet er? Krafttung, et eller andet. Hvad er det der? Er det det her? Er det mel? Ja, det er steget psykopatisk meget. Det skal vi huske at være opmærksom på hver dag. Det bliver virkelig min ypperste opgave. Når jeg ikke står ved kassen længere. Det bliver jeg styr på det her. Og vi skal også bare åbne med det samme, fordi at jeg har... Normalt så plejer jeg lige at fylde op på hylderne, inden jeg åbner. Bare sådan for lige at have god tid til kunderne. Jeg vil ikke have, at der vælter kunder ind, mens jeg er ved at sætte varer på plads. Men nu når jeg har ham ved kassen, så er det sgu da bare at klø på. Okay. Bum. Fedt. Hvad med det her?
Okay, nu kan jeg godt tænke mig, må jeg tage det her farin af hylden igen? Ah, jeg hader, at jeg aldrig har den rigtige kasse til det. Så er det, fordi det er en lille kasse? Nej, jeg skal have en lille kasse. Jeg skal have den lille kasse. Er det sådan en her? Jamen, jeg har ikke nok kaffe til, at jeg kan sætte. Så det er en lille kasse. Næste gang, jeg har en tom lille kasse, så skal jeg lige have det der farin væk. For så vil jeg have salt i stedet for. Hov, jeg skal også lige have bestilt mine ting. Så jeg kan få fyldt op. Hov. Bum, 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 bum. Lækkert. Er det her en lille kasse? Ah. Okay, det duer ikke. Det her, det er i hvert fald en lille kasse. Så nu kan jeg forhåbentlig tage noget af det her farin af What? Jeg forstår ingenting af, hvilken kasse skal jeg bruge til det der? Er det sådan en høj en her, måske? Er det sådan en her? Please, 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 please. Amen! Hvad fanden skal jeg have farin i? Jeg er helt solgt her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jamen gud. Jamen gud. Problematisk. Hvad sker der, hvis jeg klikker på den og bare fjerner den? Hvor bliver de så af? Det kan jeg ikke. Ikke så længe, det er et produkt. Okay, færdig. Spaghetti. Det har vi masser af. Bum. Hvad har vi herovre? Det var noget olie. Det har vi også masser af. Bum. Cool. Jamen vi, altså, det er helt åndssvagt. Åh, jeg glemmer altid køleren. Vi mangler ost, mælk og faktisk også æg. Det er simpelthen mit svagpunkt. Når burlé-mælk. Hvad fanden er det? Er det sådan noget specielt mælk? Mælk burlé. Det ved jeg ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det er. Men altså. Hvis I skal have det, så skal de jo have det. Det er et eller andet fancy pansy shit. Eller er det bare almindelig mælk? Jeg tror faktisk, det er almindelig mælk. Jeg tror faktisk, det er ganske almindelig mælk. Det er bare mig, der ikke lige holdt der kæft. Og jeg glemte at bestille ost. I need to order the cheese. Hold kæft, jeg har mange kasser her. Det ser altså ikke for godt ud, det her. Jeg har alt for mange kasser her. Det ruder. Jeg burde, jeg skal have låst op for det på en eller anden måde. Altså et eller andet rum, opbevaringsrum, eller et eller andet, jeg kan have det i. Det her, det fungerer altså ikke. Okay. Og her har vi, det var mælken, ikke også? Jo. Okay, okay. Nice. Okay. Kæft, jeg har meget lort til at stå her, mand. Så skulle vi lige have osten, og så tror jeg, vi er rimelig godt med. Rimelig godt med igen. Altså, jeg har $700 til trods for, at jeg virkelig bare sådan køber, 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 køber. Den står jo ikke stille. Jeg køber hele tiden. Det var mere mælk. Det bliver bare kastet. Screw you, milk. Det skulle vel aldrig være sådan en kasse her. Farinen, den passer i. Åh, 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 der er det. Jamen, jeg magter det ikke. Jeg har ingen. Jeg kan ikke finde pasta. Pasta? Har jeg ikke pasta, eller hvad? Hvor fanden er mit pasta egentlig henne? Ja, jeg skulle da komme til at sætte olie der, hvor der var pasta, er ikke det? Det er ikke så godt. Hvor fanden er det, jeg havde pasta? Var det ikke her? Ja, hvad fanden? Hvor fanden er, hvad har jeg gjort af mit pasta? Pasta spaghetti, det har jeg. Har jeg ikke det? Er det ikke den anden pasta? Jo, det er den her pasta. Den har jeg slet ikke i sortiment længere. Hvad fanden? Det er virkelig også svært at følge med på alle de produkter her hele tiden. Den skal være her. Tænker jeg, umiddelbart. Kan den så tage noget af det her farin? Det kan den. Endelig fik vi fjernet farinen. Så har vi et sted til vores salt. Lad os lige tjekke prisen. Market price 3,65. Lad os bare tage 4 lige ud. Bum. Nu har vi heldigvis så mange kasser, at når jeg mangler et produkt, så tror jeg nærmest allerede, at jeg bare har det. Det er ikke det samme. Det har jeg sådan lige nøjagtigt ægte produkt der. Kan det passe? Jamen typisk. Det er ris. Hov, vi har faktisk også fået udsolgt af brød. Vi skal have både brød og ris. Okay, kan I se, hvorfor jeg er glad for, at jeg i det mindste ikke står ved kassen længere? Det er totalt et fuldtidsarbejde at bare fylde op på hylderne. Det er jo helt åndssvagt. Hold da op. Jeg er så glad for,
at jeg i det mindste ikke skal stå ved kassen længere, fordi der er rigeligt at lave her. Rigeligt. Rigeligt at lave. Jeg skal lige tænde lyset, kan jeg godt se her. Okay, pasta, det har vi. Bum. Og så er det mere pasta. Hvad fanden havde jeg kommet til at sætte mere? Ej, okay, nu går det da helt galt med det pasta der. Hvor meget pasta har jeg? Vi skal lige tænde noget lys her, kan jeg godt ligesom fornemme på det hele. Ah, men de her kasser, det ligner jo lort det her, men jeg skal rydde op i den butik her. Det må vi lige få gjort i morgen. Mere brød. Vi skal seriøst have ryddet op i den butik her, det ligner jo pis. Og ja. Det ligner pis. Vi skal have kaffe og te også. Vi skal faktisk også peanut butter. Jamen for helvede da. Jeg kan heller ikke følge med. Nu har jeg snart 1000. Jeg har snart 1000 dollars. Ja, så peanut butter. Kaffe. Hold kæft, det går hurtigt nu, mand. Og te, var det ikke det? Hvor er teen henne? Tea black. Jahov. Jeg havde taget te. Det er kaffen, jeg mangler. Boom. Dope. Oh, det er også bare nogle dyre produkter. Jeg brugte lige 300 der. Te og kaffe, ikke også? Det er fandme dyrt at fylde op. Det er nogle rigtig dyre produkter at fylde op. Men når de så sælger, så får man også bare kassen for dem. Altså, de giver røvgodt. Hvad er det her overhovedet? Det er også te. Screw you, box. Her peanut butter. Jeg skæder mig også lov for, at jeg får høvlet nogle penge af på produkter. Det er helt åndssvagt. Men jeg har også lidt i overskud. Spørgsmålet var, om jeg egentlig havde noget peanut butter til at stå et eller andet sted. Hold kæft, mand. Jeg har meget lort til at stå. Jamen, hvor er det sindssygt. Jeg har virkelig meget lort til at stå. Det skal jeg virkelig lige have brugt. I stedet for bare at blive ved med at købe nyt. Nu ser jeg også alt det her. Kaffe. Åh, det var så også lige på et hængende hår. Jeg har ikke mere kaffe nu. Godt, for lige fik det med igen. Mhm. Bum. Og nu er klokken 9. Sikke en dag. Prøv lige se alle de her. Jeg har altså også mange penge bare til at ligge her. Alle de produkter, der ligger her, de er jo altså også okay mange penge værd. Jeg kan ikke engang nå ind til mælken, fordi jeg står oven på de her kasser. Vi mangler faktisk noget vand. Ganske almindelig vand mangler vi. Der er noget ost, vi måske godt kunne bruge. Ej, jeg skal virkelig have styr på oprydningen her. Det er jo helt gagag, det her. Kunderen kan ikke engang komme til køleskabet efterhånden. Jesus, mand. Altså, jeg køber produkter, og alligevel... Jeg bliver ved med at tjene penge. Jeg er oppe på 1000 nu nærmest. Jeg skal lige tjekke, har vi noget... Ja, sådan noget her. Hvad er det her? Det er ikke det, vi skal bruge. Vi skal bruge sådan noget... Ja, det er heller ikke det, der. Jamen for helvede, hvad er det her? Heller ikke det, vi skal have. Hvad er det her? Det er det her, vi skal have. Ja, tak. Hold nu kæft. Sikke en dag. Vi slutter lige under 1000 dollars. Igen to øjeblikke, hvor at... for dyre produkter. Og alligevel 12. Det er fandme mange salg, vi går glip af. Okay, mælk er op. Kaffe er op. Åh, det bliver en vanvittig dag, det her. Fordi når kaffe er op, ikke også? Kaffe er vist nok vores dyreste vare. Markedsprisen på kaffe er steget. Det kommer til at blive helt vanvittigt, det her. Jeg tror nok, det er vores dyreste vare. Og når den stiger på den der måde, så kommer vi til at tjene. Jamen, åndssvage mængder. Lad os lige få noget vand. Og så det salt der, vi aldrig lige fik købt. Yes. Åh, det er en lille papkasse salten er i. Hold da op. Det plejer altså nok at være nogle store sådan poser, jeg synes, man plejer at få salt i. Eller sådan de der, det er sådan nogle melposer-agtige, ikke? Hvor der er sådan en hel kilo i. Vand, ikke også? Vi tjener jo bare nada på det. Det er så kedeligt en vare. Men folk vil bare gerne have det. Men det er virkelig en røvsyg vare. Altså sådan helt åndssvagt. Prøv at se sådan vand her. Vi giver to... Nej, undskyld. Vi giver lige under en dollar, og vi sælger den for lige over to. Altså, vi tjener halvanden dollar max på det her. Det er virkelig ingenting. Det er det. Men folk skal have det. Folk skal bede om det.
skal vi have det her oliven her. Boom. Er det ikke olivenolie godt nok? Hov, vi skal også lige have det der salt i gang. Hov, jeg skal da ikke åbne butikken. Sådan. Så hvad skal vi bruge de her vold mange penge på, vi har gang i? Det er så spørgsmålet. Hvad skal vi bruge de her penge på? Vi har alt for mange penge. Vi har... Ja, har vi egentlig plads til salt? Det har vi, hvis vi dropper spaghettien her. Tror jeg faktisk, vi gør. Lad os fyre noget salt på her. Det har folk virkelig spurgt om. Altså sådan virkelig, virkelig, virkelig spurgt meget om. Hvad sælger det for? Markedspris 2,17. Det er også, det er også bare noget, vi kun tjener $1.50 på. Men ja, ja. Godt nok. Jamen, jeg tror, vi er sådan rimelig kort op. Vi mangler måske lige lidt farin her. Eller hvad? Hvad er det, jeg mangler her? Det er pasta, jeg kommer til at slette igen, er det ikke det? Hvorfor er det, jeg hele tiden kommer til at slette det pasta der? Det der farin der, det kører jeg bare hele tiden. Det er ganske almindelig pasta. Den røde pasta. Den tror jeg ikke, jeg har nogen steder. Jo, det har jeg fandme herover. Jeg synes, jeg mangler en vare her. Hvad fanden er det? Det må jeg også lige se, hvad folk, eller hvad gæsterne siger. Jeg tror også, jeg mangler nogle ting. Vi må lige lægge mærke til, hvad de siger, når de går ud. For jeg tror altså, vi mangler et eller andet. Mm. Vi skal lige holde lidt øje med, hvad de siger. Om de mangler noget. Næ, han manglede ikke noget i hvert fald. Der er pastaen. Hvad er der hernede? Det er den helt røde. Det er også... pasta, ikke? Lidt svært lige for en runde. Spaghetti. Okay. Altså, vi bliver bare ved med at skrabe store points og penge ind. Vi er rigtig godt kørende. Så jeg kan godt, jeg skal lige tage et skridt tilbage og observere lidt nu. Bare sådan lige finde ud af, du ved, der tager ikke ud til at være nogen problemer. Altså, det gør det sgu ikke. De brokker sig ikke. De har ikke nogen indvendinger. I der, igen der. Der var sgu ingenting. Der var bare glade dage og smil. Heller ikke der. Og så får vi heller ikke noget minus, fordi de mangler ingenting. Vi har det hele på hylderne. Det skal vi bare lige blive ved med at undersøge. Nu vil jeg næsten gerne have, at de siger noget. Altså, der må der være et eller andet, jeg kan gøre bedre, eller hvad? Hvis ikke, så skal vi snart til at have en licens, så vi kan sælge dyre produkter. Skal vi købe et sodavandsområde? Vi kan godt sætte køleskab her, hvor vi bare fylder det op med sodavand. Det kunne vi godt. Vi skal bare lige have alt det der skrammel væk, men sådan er det jo. Så kan vi fylde det op med sodavand, det her. Lave et par køleskab her, måske. Det kunne vi godt. Kunne man ikke det? Jeg må også godt... Må jeg flytte bordet? Eller hvad? Carry, ja, det må jeg godt. Så jeg kan godt flytte computeren, eller hvad? Jeg kan også flytte det her. Men det står egentlig meget godt. Men jeg kan godt finde på at lave sådan et køleskabsområde, hvor vi bare sådan gokker den helt af med sodavand. Bum. Inden jeg køber nye varer, så bliver jeg simpelthen nødt til at få brugt nogle af de her kasser, der bare ligger og flyder. Shit, mand. De har ingen indvendinger. All is good, det er hvad de siger. Jamen for helvede. Alle de kasser her. Endelig fik jeg tømt en. Jesus. Vi begynder faktisk at mangle farin. Vi mangler faktisk farin nu. Jeg har ikke noget. Er det ikke nok farin? Jo. Så nu røg vi under de 1000 igen. På grund af farin. Bum. Men prøv at se, allerede nu, så kommer vi over igen. Så er der en kunde mere, der køber her. Boom. Og så er vi over 1000. Åh, han køber mange varer. Oh. Jeg savner lidt at se rekorderne. For eksempel, der er blevet solgt for $53. Pænt meget. Det synes jeg var sjovt, dengang vi selv stod ved kassen. Vi kan også købe kassebånd mere. Det er jo også en mulighed. Så kan vi stå to. Så kan vi måske få flere kunder per dag. Vi kan køre igennem. Og så alligevel, jeg tror ikke kundeflådet er stort nok til, vi behøver det. Men vi har søgt 1075 nu. Jeg føler jo virkelig, at vi er ved at være der, hvor nu bliver vi snart nødt til at gøre et eller andet.
bliver nødt til at expand, vi bliver nødt til at something. Something. Jeg mangler faktisk lidt A her. Dem ved jeg simpelthen, jeg har. Jeg har kastet med A, jeg ved ikke hvor meget. A dem har vi, er vi ikke enige om det? Vi har super meget A. Yeller. Så er klokken skulle også være ved 9. Så kommer vi igennem endnu en dag. Ej, men vi har næsten 1200 nu. Jeg bliver nødt til at gøre et eller andet. Skal vi prøve at købe en ny licens, eller hvad? Som management har vi nogle regninger. Bum, bum, bum. Vi har noget husleje noget. Vi har stadigvæk næsten 1100 her. $550 for den næste licens. Kræver stor level 9. Bum, det gør vi. Det gør vi. Lad os prøve at kigge lidt på det. Hvad siger markedet her? Hvad koster de? Hvad er dyrt? Er der noget dyrt? Det dyreste, det er en sixpack med sådan noget specielt mælk. Ser det ud til. Koster $22. Okay. Og så er der ellers bare juice og det ene og det andet. Okay. Og så noget Pepsi her og noget cola. Lad os købe noget fridge. Vi kan købe sådan en kæmpe fridge her til $375. Det er double fridge, tror jeg nok. Sindssygt nok her. Hold nu kæft, det er sådan en stor double fridge. Jeg tænker, det skal være her et sted. Sådan noget i den her dur. Ja tak, kæmpe fridge. Sådan noget her, tænker jeg. Sig mig gang, skal jeg i gang med at fylde op, eller hvad? Er det det, du siger til mig? Hov! Nå, var det det der pansati-ris? Var det ikke? Det var faktisk lige nøjagtigt det med at sælge op, nu han manglede. Vi mangler faktisk lidt salt. Det burde være nemt at finde, fordi det er sådan en lille, ligegyldig kasse. Ja, ellers så burde det jo faktisk ikke være så nemt at finde, men den skiller sig i hvert fald ud. Vil du nok? Det er den der. Bum. Salt. Okay, så nu laver vi en sodavandshylde. Prøv at se, hvor mange kunder der er. Klokken er altså 9. Vi har lukket nu, men vi bliver bare ved med at skrabe penge ind. Det er sindssygt. Lidt i tvivl om. Vi skal have noget mere af det her. Så hvad er det? Det er mail, ikke? Vi mangler noget mail. Vi mangler rigtig meget mail. Jeg kunne umiddelbart ikke lige finde det. Jeg tror ikke, vi har noget mail, så jeg skal faktisk købe noget mail her. Eller hvad? Nej. Det er heller ikke det her. Så vi skal købe noget mel, og så skal vi købe en milliard sodavand. Det er der, vi er. Mm. Det skal vi så kigge på næste dag, fordi at vi har ligesom lukket nu. Det har, de her mennesker bare ikke lige fattet endnu, hvad vi har, men det har vi altså. Hvad er det hernede? Hvad fanden er det, vi har her? Helt hvid med lidt grøn foran. Hvad er det? Hvad er det, jeg overset her? Er det pasta spaghetti? Ja, det er det fandme nok. Det tror jeg faktisk, det er. Nå. Lad os købe tre af de her sodavand. Tre af de her sodavand. Bum, bum. 125. Det kan vi så ikke lige nu, fordi der er lukket. Bum. Products not found har vi virkelig reduceret her. Kun to nu. Stadigvæk to, der synes, det er for dyrt. Det kan vi godt leve med. Sodavand ned. Biojuice. Både æble og orange op. Og så A. Er det her biologiske æg? Ja, eller bioæg, ja. Okay, de steder sygt meget. Bum, så den skal vi i hvert fald i gang i. Jeg ved godt, vi snakker sodavand, men det ser ud som om, at de her juice, begge juicer, både orange og æble, det er op. Så det bliver vi nødt til at tage med. Bum. Hold da kæft. Så juice bliver vi nødt til at tage med her, fordi det er bare poppin' lige nu. Det skal folk virkelig bede om. Det var den ene slags juice. Det her, det skulle vel ikke være den anden. Nej, det er sodavand. Det er sodavand. Det sætter vi ved siden af. Jeg burde jo nok... Har jeg åbnet butikken? Ja, det har jeg. Jeg burde jo virkelig lige sætte en pris, så ikke jeg kommer til at forære det her væk. Ja, prøv at se, nu tager hun det. Yes. That's what happens. Lad os lige skynde os ind og sætte en pris på det her. Så 3,13 er markedspriset, så lad os sige 3,4 på det der. Det tjener vi faktisk okay på. Markedsprisen er 2,60. 92 tjener jeg faktisk også okay på. Fint nok. Tjener faktisk fint nok på de her varer. Fint nok.
Lad os lige tage noget mere. Sodas. Noget mere sodas. Jo. Her er noget mere cola. Smækker den bare ind her. Og så skal vi lige have styr på det der juice der. Hvor er juicen henne? Hvad er det her? Det er spaghetti. Javel. Der var en, der sagde noget med noget. Men ikke mere sodavand nu. Nu har vi nok af det. Ja, fint nok. Der. Der det er så, ja, hvad fanden er det? Det er det appelsinjuicen. Hvor er har jeg ikke bestilt noget æblejuice, eller hvad? Ej, jeg har ikke bestilt noget æblejuice. Er det rigtigt? Æblejuice for helvede. Nu går det rigtig hurtigt. Couldn't find et eller andet mælk. Ja, whatever. Coco. Bum. Så skal vi bare lige sætte en pris. Kaster den her i hovedet af ham. Den er fortjent. Bum. Okay, det tjener vi faktisk sygt godt på det der juice der. Very, very nice. Kæft, det kører bare det her. Men det er stressende. Prøv lige at tænke, hvis jeg også kunne stå ved kassen. Det kunne jeg jo ikke. Jeg kunne helt seriøst ikke også stå ved kassen lige nu. Det vil jeg ikke overskue. Det vil jeg eddermame ikke overskue. Der sker lidt for mange vilde ting lige nu. Jeg synes i forvejen det går. Jeg synes virkelig jeg løber hurtigt. Ja, og nu har vi mel. Og vi har olie. Og vi har kaffe. Jamen for helvede jeg løber hurtigt. Men pengene flyder også bare ind. Jeg bliver snart nødt til at have en, der fylder op. Så hvad sagde vi? Kaffe. Og mel. Og hvad fanden var der ellers? Jamen hold kæft, jeg kan slet ikke følge med. Hvornår kan jeg bede om en, der fylder op for mig? Så ved jeg selvfølgelig ikke, hvor meget der er tilbage at lave. Fordi så, hvad skal jeg så lave? Så kan jeg måske stå ved kassen igen. Jeg kan åbne kasseapparat mere. Og hygge. Der var en, der manglede mel i hvert fald, kan jeg sige. Hvad fanden er det her? Det var ikke det, jeg skulle bruge. Kaffe. Fordi det her med at fylde op, det synes jeg faktisk er røvstressende også nu. Fordi at jeg har så mange varer, jeg kan nærmest ikke nå at fylde med. Det her, det er farin. Det er slet ikke det rigtige, jeg har bestilt her. Mel, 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 mel. Det er det, der jeg skal have fat i. Bum, mel, bum, tak. Ja. Nemlig, det er det her, vi skal have gang i. So super duper stressful. Boom. Boom. Business is booming. Og så lige noget kaffe. Det er også bare vildt. Altså jeg køber bare produkter. Jeg køber, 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 køber dyre produkter hele tiden. Men alligevel pengene, altså de svømmer bare ind. Det er vildt. Det er bare vildt. Mana. Couldn't find Labol milk. Nej. Det er jo bare træls for dig så. That sucks. Very sorry to hear, but that just sucks. I cannot help you. Alright, lad os lige kigge på ham der, der fylder op. Det må altså være noget af det næste, vi skal have gang i her. Hvad siger vi? Jeg bliver nok også nødt til lige at betale nogle regninger. Der er sikkert kommet nogle. Ja, der er lige lidt regninger her. Boom, betaler dem. Hiring. Okay, en restocker. Det kræver et storage som det første. Det kræver, at jeg er level 15 i butikken. Jeg er kun level 12. Og så en purchase rack. Ja. Så det vil sige, at jeg skal betale $800 for at låse min storage op. Jeg tror måske, det er den dør, der er her. Jeg kan forestille mig, det er lageret, det der. Når jeg så har købt storages for $800, så skal jeg have en rack. Hvilket er det her. Small rack, som jeg kan placere min lagervarer på. Og når jeg så har den, så har jeg faktisk det hele. Det eneste kræver, det er bare, at jeg bliver level 15. Det er der, vi er. Det er det eneste. Jeg skal være level 15, og så er vi der. Level 15. Det er det eneste, der sådan begrænser mig lige nu. Det er, at jeg har fået lavet level. Ellers så har vi faktisk pissegodt styr på det hele. Lidt choke diller her. God gammel. Couldn't find, hvad var så han? Mælk.
Så det eneste, der begrænser os nu, det er faktisk levelen. Hvilket er crazy nok. Bum, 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 bum. Kæft, mand. Vi tjener så mange penge lige nu. Jeg køber bare altså absurd mange produkter alligevel. Altså bliver vi bare ved med at banke penge ind her. Det er helt sindssygt. Jeg skal virkelig have lavet et bedre system til det her lort her. Det er så grimt det her gang her. Jamen for helvede. Hvor ligner det bare lort der? Ah, men gud. Lad os lige få ryddet lidt op. Der må være nogle af kasserne, vi kan tømme og få ud. Altså jeg har lige brugt virkelig mange penge på alle de her sodavand, alt det her juice. Dobbelt, stort dobbeltkøleskab har vi købt. Vi har købt licens, og nu er vi allerede på $650 igen. Altså det stopper bare ikke. Vi bliver bare ved med at skrabe så latterligt mange penge ind. Jamen hvor er det ulækkert. Vi har lidt te her. Så kan vi også lige få den kasse væk forhåbentlig. Ja. Bum. Og det var den dag. Klokken er nu 9. Og det vælter bare rundt med kunder herinde. Jeg tror, jeg ved ikke hvor langt vi er for sådan en kasseapparat mere. Jeg ved ikke om der er et max på, altså et loft på, hvor mange der må være i butikken. For det strømmer jo bare ind. Altså lige nu for eksempel, der står 3 i kø. Udover ham der er der, de er 4 i kø i alt. Og der er en femte, der går over og køber juice nu. Hold kæft, der er run på. Men jeg ved ikke, hvis vi... Hov, kunne ikke finde Pansati Pasta. Men jeg ved ikke, hvis vi kører kunderne hurtigere igennem, så ved jeg ikke, om der kommer flere. Ej, Pansati Pasta, på nu skal du lige tage dig sammen, Jordi. Det ved jeg simpelthen, du har så meget af herovre. Er det ikke pasta, det her? Eller hvad? Jo, det er så. Og hvor er det henne? Det her. Ej, nu behøver jeg altså ikke købe mere. Det her, det kan jeg huske, jeg har rigtig meget af. Kunne ikke finde cola sodavand. Hvad? Hvad? Er det ikke cola det der? Nej, det er det ikke. Det er en anden sodavand. Altså en anden cola. Men det er ikke cola. Nej, hvor sygt. Okay. Okay, spændende. Right, jeg køber dobbeltkøleskab mere. Og så køber vi den anden cola. Og vi køber det der specialmælk. I morgen der betaler, altså der smider vi bare nogle penge afsted. Vi starter dagen med bare sådan, bum, fyrer bare nogle penge afsted, vi er pisse ligeglade. Okay, mælk er nede. Det skal vi lige fixe. Bare lige så vi ikke tager overpris. Det var det eneste der i dag. Ikke nogen grønne pile. Vi mangler ost også. Jeg kan ikke huske, om vi har noget ost over i den punkt der, men jeg er også pisse ligeglade. Det er bare noget nyt. Okay, kæmpe bestilling her. $500. Det var faktisk noget, der kunne mærkes på, på pengepungen. Lad os lige få noget af det her lort væk. Sig mig gang, var det ost, jeg havde fat i der? Nej, du passer. Lidt af. Kan vi egentlig rydde den op? Ja, det kan vi. Jamen, jeg tænker jo egentlig sagtens bare, vi kan åbne. Jeg kan godt følge nogenlunde med, tror jeg. Hvordan gør vi det her? Okay. Lad os lige prøve det her igen. Yep. Godt. Og der skal så være mælk og den anden cola. Jeg troede, jeg havde cola, men det er åbenbart ikke cola. Fair nok. Hvad kan man få for det? 2,58, hvis jeg så 2,75 måske. 2,25 per salg. Virker sgu fair nok. Så er der noget vand her. Det er ikke vand, det er mælk, Johnny. Du har lige købt det. Det skal simpelthen ikke på køl. Det skal være på en hylde. What? Okay, det skal ikke på køl, det mælk der. Det er faktisk lidt nutty. Hvad fanden sker der for det? Det skal ikke på køl. Okay, spændende. Det har jeg købt sådan rimelig meget af. Og det skal så være på en hylde. Okay, spændende. Det havde jeg ikke lige set komme. Vi har der ost fyldt op. Ja. Okay. Jeg forstår virkelig også at holde min pengebeholdning i skak. Hver gang jeg er ved sådan at have en okay shit penge, så fyrer jeg bare. Jeg ved ikke, hvor mange penge jeg er. Vi bruger fandme også mange penge her.
Så det, du siger til mig, det er, at det her mælk, det skal være på en hylde og ikke være på køl. Skal vi sætte det i stedet for brød, så? Det kunne man godt. Lad os bare prøve det. Åh, der kan eddermame ikke stå ret mange. Hov, nu er der ikke nogen pris på. Yes, og de rykker det bare. Okay, det er dyrt. Jeg tjener 8,5 dollar per sixpack. Det er den dyreste vare, vi har. Det er dyren... Nej, jo, det koster det samme som kaffe. 12,30 har jeg sat det til. Men kaffen tjener vi 4,5 dollar på. Mælken tjener vi 8,5. Det er den nye licens, mine damer og herrer. Den nye licens, der kan man bare se. Vi skal lige have... Må jeg tage noget af jer op med det her? Jeg kunne godt tænke mig faktisk, at vi kørte en plads mere til det der mælk der. For der kan kun blive taget 4 af de der 6 packs, så skal jeg til at fylde op igen. Vi mangler faktisk også salt. Det må jeg nok lige få bestilt. Er der andet, jeg lige skal have med? Salt og peanut butter. Måske lidt ris. Ja. Ja, så... Ja. Yeah. Salt, peanut butter, ris. Kan jeg huske det? Helt sikkert ikke. Peanut butter. Det er det der basmati ris. Er ikke dem her? Jo. Salt, peanut butter. Hvad var det sidste? Johnny, hvad var det sidste? Hvad var det sidste? Jeg kan ikke huske det. Salt, peanut butter, ris. Salt, peanut butter, ris. Salt, peanut butter, ris. Salt. Okay. Der er den her bom. Ja, ja. Fyr lige nogle flere penge, ja. Hvorfor ikke? Så vi nærmer os level 13 nu. Vi skal altså være level 15, før vi må ansætte en til at fylde op. Så der er altså nok noget grind tilbage her. Der er altså et stykke vej nu. Salt. Ja, boy. Kæft, mand. Peanut butter. Yes, sir. Hov. Den der peanut butter, jeg smed, den kunne vi faktisk godt have fyldt lidt op, tror jeg. Den her, den kan vi i hvert fald lige tømme nu. Hold kæft, man. En grind. Jeg ved ikke engang, om det er hyggeligt at se på det her. Den afsnittet før det her er ikke udkommet endnu, så jeg ved ikke rigtig, hvordan I tager imod det. Jeg ved ikke sådan, hvor godt det går, fordi afsnittet er lavet... Det første video tog I vanvittigt imod. Så jeg synes, det bliver lidt mere det samme i afsnit 2, men det har jeg ikke set reaktionen på endnu, så det glæder mig til at se reaktionen på. Ja, så må vi så se, hvad der sker med den her. Man kan sige, hvis altså reaktionen ikke er ret god på afsnit 2, jamen, så er det jo lidt for sent, for så har jeg bare lavet den her. Så nu bliver jeg nødt til at se lortet. Ja, så de her 6 packs, der bliver ikke solgt så mange af dem, men holy balls, når der bliver solgt nogle af dem, så er det altså mange penge. 48. Okay. Jamen, valg det hævel. Så det vi kan gøre, vi skal selvfølgelig bare blive ved med grind og level up. Vores næste mål, det bliver at få ham der opfyldningsdrengen, der kan rende rundt og fylde op. Så vi igen får noget af det her arbejde ud af vores hænder. Det er lidt målet, kan jeg mærke. Vi skal have noget arbejde ud af vores hænder. Men det kræver som sagt en lidt hissig level 15. Så der er vi altså et stykke vej fra nu. Jeg kan godt mærke levelsene, de begynder at blive hårdere og hårdere. Det kan jeg tydeligt mærke, at der begynder at være lidt mere grind over levelerne. Levelsene, hvad man nu siger. Vi har nogle tvillinger, der kommer ind her. De er begge to meget lækre. Lad os lige stalk dem lidt, bare for at være ulækkere. Hvad er det? Bum, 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 bum. Hvad er det der, jeg mangler her? Det er pasta, ja. Det er rigtigt. Basta. Så det er sådan en... Fordi vi ikke kan få ham der drengen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg egentlig insisterer på, at det skal være sådan en dreng, der går rundt og fylder op. Det behøver det jo selvfølgelig ikke være. Men fordi vi ikke kan få ham endnu, så tænker jeg faktisk, selvom det er meget stressende, jeg kan næsten ikke overskue det, men jeg tænker faktisk, at næste move, det bliver en licens mere. Ja, ja, jeg bliver helt rundt og så bare til, hold kæft mand, der bliver alligevel nok taget noget sodavand herinde. Især de der Kaxefondi, dem skal vi lige have gravet frem igen. Har jeg flere Kaxefondi? Hallo? Jeg bliver ved med at finde cola her. Har jeg ikke noget Kaxefondi? Den kan i hvert fald lige smide ud. Hvorfor er hun helt grå hende der? Der er virkelig... Alt har mistet farve på nær bilerne, eller hvad? Og lyskrydsene.
Vi må altså have noget kaxofondi herinde et eller andet sted. Det er jeg så ret sikker på. Amen. Ikke jeg lige kan finde godt nok. Ej, vi må da have en kasse i hvert fald. Burde vi ikke have det? Det er sgu ikke sikkert. Hold kæft, det ruder det her lort. Nå, men vi skal i hvert fald have noget af det. Vi skal sådan set også have mere juice. Vi kan godt bruge en af hver juice. Og så noget mere den grønne solvand der. Ja. Og klokken den er 9, så jeg kan sådan set enter og finish the day. Dope. Så begge juice og så kaxofondien. Det er lidt der vi er. Det skal vi lige have styr på. Hvad med dem her? Er der styr på dem? Jeg skal tynde lidt ud i alle de kasser vi har. Jamen for helvede, det vælter bare ind med penge. $62 der. Han kunne slet ikke finde bio. Nej, jeg har dem også kun på en hylde. Dem synes jeg til gengæld også jeg har set. Det er ikke sikkert jeg har. Men det synes jeg har et eller andet sted. Men den her rode bunke her, det er jo ikke til at finde noget som helst. Jesus man. Jo, der er sgu ali der. Lige her. $48. Det er så vildt, at når vi sådan har lukket, så kommer der bare stadigvæk mange kunder, der bare sådan lidt uhøfligt faktisk. Altså, alle der er vant til butikslivet, de ved det. Det er lidt uhøfligt, at de sådan bliver hængende efter lukketid. Men de står og skændes lidt om de her ris her. Er I okay? Ja. Altså, apropos ris, altså, hvad ved de om Chop? Ja, de ved ikke skid, men dem, de ved til gengæld heller ikke, altså, okay. Jeg tror, vi er nødt til at finish the day, fordi vi har lidt et problem herovre. Altså, de står lidt og, der er lidt kvindelig dominans her, de kæmper lidt om at være alfa riskover. Det er lidt mærkeligt. Jeg ved ikke helt, der er en glitch i The Matrix her. Jeg tror så bare, jeg finisher dagen, de bliver aldrig færdige med. Kun én, der synes produkterne var for dyre. Tre, der ikke kunne finde dem, men ellers strålende. Mælk er gået op. Bourlet mælk, er det ikke det hernede? Jo. Nice. Og det var sådan set den eneste ændring. Vi skulle lige have bestilt det der sodavand og juice, det var rigtigt. Det var det, jeg kom fra. Så vi skal bestille den her sodavand, og så skal vi bestille bare en af hver juice, tænker jeg. Tænker jeg er fint, og så er vi egentlig godt kørende for dagen, tror jeg. Prøv lige vent, det har jeg slet ikke opdaget. Men det dyreste produkt, i hvert fald et af dem, det var sgu lige løbet tør. Alright, juice, er det det her, eller hvad? Nej, det er det hernede. Dope. Og så har vi den. Måske anden juice, ja. De har juice, ikke også? Tjener vi faktisk ganske fine penge på. Hov, jeg kom lige til nej! Jeg kom til at smide produkter væk der. Det er altså ikke sådan, man tjener penge. Det er en money penge, man tjener ved at smide lortet væk. Bum. Lækkert. Er der en af de her produkter, vi nærmest ikke har i sortiment? Er de nye hernede? Næh, vi har alt det hernede i sortiment. Jeg tror faktisk, vi fører nærmest alle produkter nu. Hvilket er lidt crazy. Jeg glemte at åbne. Vi skal i hvert fald have noget mail. Vi skal have noget af det her. Hvad fanden det er? Det kan jeg aldrig huske, hvad det er, det der nede. Det hvide med det lille grønne nede i hjørnet, hvad nu det er. I hvert fald er det her mail. Det hvide med det grønne nede i hjørnet, hvad nu det er. Er det pasta spaghetti? Kunne det godt være. Ej, vi har mange penge, mand. Vi skal snart til at bruge noget af det her. Er det det, der skal være her? Ja. Dope. Så køber vi lige en i overskud. Vi smider herind. Og så har vi lige mailet. Ja. Jeg ved seriøst ikke, hvad vi gør med de kasser der. Men jeg går ud for, når vi får lageret låst op, så kan vi bare smide alle kasserne derud, og så har vi en, der bare sådan automatisk går og tager af det. Er det ikke sådan, det kommer til at fungere, eller hvad? Det tror jeg altså lidt, det er. Det håber jeg i hvert fald, det er. Jeg kan
kæft, man, prøv at se, der er også en del produkter, der er masser af drikkelse, og det sælger altså okay. Det er okay penge, vi får igennem i kassen. Der er god avance på det. Vi er næsten level 13 nu. Prøv at se, der er hvad han... $32, fint nok. Det var nærmest kun drikkevarer. Og det giver altså fint. Er det farin, vi har der? Det kunne man jo vælge at fjerne og så føre noget andet. Vi mangler også noget brød. Men fordi jeg simpelthen ikke magter at finde brødet herovre, så tror jeg simpelthen, jeg bestiller en ny. Jamen, jeg kan slet ikke overskue det derovre. Jeg kan slet ikke overskue det rod derovre. Jeg køber bare en ny brød, for jeg magter simpelthen ikke at... Jeg magter ikke at finde noget brød. Jeg tænker til gengæld, at vi kører brød herop nu. Bare fordi vi har masser af det der farinpest der. Ja tak. Boom. We are rolling. We are rolling, ladies and gentlemen. Og nu bliver vi også level 13, hvilket er sindssygt. Lad os lige betale regningerne. Dem har vi til at lægge lidt af sikkert. Boom, boom, boom. Okay. Så vi kan købe en ny sektion i butikken for $750. Eller vi kan købe en licens for 560. Der er faktisk lige kommet en ny licens. Der er faktisk kommet to nye licenser her i level 12. Som vi ikke har gjort noget ud af. Der er honning, der er tun. Og der er parmesanost, mozzarellaost. Det lyder også som noget halvdyrt. Blegemiddel. Opvasketabletter. Shampoo, toiletpapir. Yoghurt, chokoladebar, candy, cake. Men det kan faktisk godt være, at den rigtige sådan orden, det er, at, at vi først expander pladsen, inden vi får nye licenser. Fordi at med alle de kasser, jeg skal lægge her. Altså, så skulle man ligge en gang mere her, måske. Kan man det? Kan de godt være der? Men så bliver butikken også bare sådan lidt... så bliver den sådan lidt klaustrofobisk. Det ved jeg ikke, om jeg har lyst til. Lad os bare lige prøve at se, hvordan det ser ud. 750, bum. Og den næste koster 1300. Det bliver godt nok dyrt. Nu har vi nærmest ikke flere penge tilbage. Wow! Kom der lige... Var der en animation? Jeg tror, var der en animation? Det så jeg ikke. Okay. Kan jeg godt løfte hele det her lort her? Det kan jeg. Kan der stå to her? Nej, det kan der sgu da ikke. Der kan der ikke stå to her, kan der det? Nej, det kan der ikke. Det er sgu da sådan lidt træls. Kan der stå to her i det mindste? Ej, det ser sådan lidt dumt ud, det her. Det kan jeg så ikke lige. Hvad fanden er det her, mand? Det kan jeg ikke lide, det her. Så skal den der i hvert fald helt ned til hjørnet, men så bliver den jo sådan lidt lukket inden af den anden. Ja, så går de til væggen her. Det kan jeg bedre lide. Men. Så ser det bare lidt dumt ud med den der nede. The checkouts are full. Så skete det. Der spottede vi det. The checkouts are full. Nu ved vi, hvad vi skal investere i, mine damer og herrer. Der spottede vi det. Jeg har jo gået lidt og grublet over det. Jeg har stillet spørgsmålstegn til det. Hvornår er det kan betale sig at få et kasseapparat mere? Nu kan du også udse, at vi mister kunder. På grund af et fyldt kasseapparat. Der er virkelig også run på herinde lige nu. Men så skete det. Så nu ved vi, at vi er ved at være der, hvor at, vi måske nok burde få et gasapparat mere. For jeg ved ikke, om vi direkte kunne miste kunder på det her nu. Jeg vil også sige, at de her køleskab kan vi måske flytte og sætte lidt pænere nu. Det vil jeg faktisk ikke have noget imod. Og der er to her. Det er to lille køleskab. Ja. Hvis vi sætter det der. Og så flytter det med, så kan vi sådan sætte alle køleskabene her. Det vil jeg ikke have noget imod. Ej, det bliver måske faktisk okay. Ja, tak. Det er faktisk okay, det her. Ja, det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide. Måske man burde sætte dem lidt mere... det er sådan en træls hul, der er her. Det er mit OCD, det er ikke så god til. Okay, lad os lige placere det her vand her, imens vi lige husker det. Jeg vidste også lige at tænde noget lys. Bum. Jeg synes, det begynder at være hårdt at følge med alting. Især når vi sådan expander og
Jamen for helvede, jeg har simpelthen ikke tid til det hele. Og nu skal jeg også lige vende mig til at tænke, at jeg står nogle andre steder. Hvad fanden, har jeg ikke tændt lys? Nej, der er kun lys derovre. What? Hvordan fanden, hvad? Hvad gør jeg så? Skal jeg købe noget med lys, eller hvad? Der er lys her, men der er ikke lys herovre. I den nye afdeling. Hvad? Nå, spotlight. Åh, for helvede, lad os lige købe 4 af dem. Åh, for helvede, det vidste jeg ikke. Ja, vi bliver nødt til at have noget lys herovre, er du sindssyg? Boom. Ja, tak. Det bliver vi sådan set også nødt til at have her et eller andet sted. Vi skal nok faktisk have et til, tror jeg. Eller hvad? Ah, det er måske okay det her. Okay, det var bedre. Hold nu ferie. Jeg tror faktisk, jeg venter med at åbne butikken i morgen. For jeg skal lige være med her. Jeg synes virkelig, vi er presset på alt. Altså, der er så mange kunder lige nu. Prøv lige se, man. Business is booming. De siger, kassen er fyldt. Altså, hold nu kæft. Og vi er endda lukket. Og det vælter bare ind. Der kommer en til. The checkouts are full. Ja. Vi skal have en kasse mere. Hold nu kæft. Det går jo... Det er jo dejligt. Det går godt. Men jeg kan næsten ikke overskue det. Så godt går det. Det går faktisk næsten for godt, vil jeg sige. Det går næsten for godt. Hov. Jeg kommer til at sætte æblejuice, hvor det skulle have været appelsinjuice. My bad. Det går sgu næsten for godt, vil jeg sige. Har jeg fået sat det her vand ind? Ja, sådan rimelig. Jeg tror også, vi vil cut videoen her, ladies and gentlemen. Skal vi ikke gøre det? Og så kig på det i næste afsnit, hvis altså reaktionen er god. Hvis I stadigvæk synes, det er sjovt. Det glæder mig virkelig til at se, om I synes, det er. Jeg er meget underholdt, men jeg er også stresset. Jeg kan mærke... Jeg ved ikke engang, om det skal stå her. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Det tror jeg, det skulle den ikke. Den skulle ikke stå her. Ah, men gud, jeg kan ikke finde rundt i det. Den skulle ikke stå her. Det var, jeg tror det er pasta eller sådan noget, der skulle stå her. Åh, jeg er stresset. Det er det her, det er pasta spaghetti, der skal stå der. Og jeg kan ikke købe efter 9, fordi der er lukket. Ah, men gud. Altså, det er da dejligt, det går så godt, men det er fandme også ved at være hårdt nu. Jeg har så meget brug for en lagerdreng. Men jeg skal bare hænge i. Vi er næsten 13,5. Vi har landet level fra at kunne købe sådan en lagerdreng. Altså, prøv at se her. Lad os lige betale vores regninger egentlig. Nå, vi har ikke nogen. En restocker. Hold kæft, det vil jeg gerne have. Ej, det vil jeg gerne have. Level 15. Så vi skal have et kasseapparat mere. Altså en skrank mere. Kassebånd. Og så skal vi have så skal vi have en ansat, sådan en dude der. Åh, spaghetti. Var det ikke det, der skulle stå gerne? Det tror jeg, det var. Boom. Kasseapparat og en restocker. Det er simpelthen det vigtigste. For at få tingene til at spille. Kæft, mand. Det er helt hårdt. Altså, jeg føler faktisk nærmest, at jeg har været på arbejde. Det er helt hårdt. Safe. Ah, men det er helt hårdt. Jeg er glad for, at jeg har fået fri. Hold nu kæft. Ladies and gentlemen. Tak fordi I set videoen. Kæmpe fornøjelse. Vi ses i den næste. Husk at like.